Efter Lakselv skulle vi have været til Vardø og Kirkenes. Desværre var vejrudsigten ikke for god, så vi valgte at køre mod Kilpisjärvi i Finland. Der har vi været flere gange. Vi har lige overnattet på en resteplads og fortsætter nu vores rejse mod Kilpisjärvi. Så er vi kommet til Finland. Vi er 5 kilometer inde i Finland fra Norges side, og det hedder Kilpisjärvi. Kilpisjärvi er en lille landsby, der til daglig består af nogle få hundrede individer, og om vinteren så har mange flere. Nordmændene, især fra Tromsø, bruger det som et feriested, de bruger det som et weekendsted. Rigtig mange har på campingpladsen en campingvogn stående, og så har de en 2, 3, 4 snescooter stående, fordi livet for dem er weekenden på en snescooter og en grill og pølser og så ud i fjeldet. Børnene, som helt ned til 8 år, har deres egen snescooter. Vi kan så men udmærket godt forstå, at nordmændene holder af at komme hertil og køre på snescooter. Vi har selv gjort det en del gange, når vi har været her de senere år. Og det er bare fantastisk. Det er vanedannende. Og vi har haft nogle af de flotteste naturoplevelser, når vi har været afsted ude på fjeldet. Vi har nogle billeder derfra, og dem lægger vi lige ind. Når vi kigger rundt, så er der lige et fjeld foran os. Det hedder Sarna, og myten, sagnet hedder, at Sarna faktisk er stukket af fra Norge. Det norske fjeld ville have hende som kone, og det ville hun ikke, og derfor stak hun af ind over grænsen. Langt ud over søen, der går grænsen mellem Norge, Sverige og Finland. Om sommeren er her en turistbåd, som sejler derud. Om vinteren så foregår det på snescooter eller på ski. Vi starter i Finland. Så er vi i Norge. Og så kører vi ind i Sverige. John og jeg har løbet på ski heroppe rigtig meget. Men det har mest været mig, der har været til de kæmpe lange ture. Og en enkelt gang har jeg været derude på ski. Det var en lang dag.
Det lille bitte fjeld, vi ser lige foran, det har John og jeg været oppe på. Det første år vi var her, så spurgte vi i receptionen på campingpladsen, om der var et sted, man kunne gå, uden at have snesko eller ski på. Og hun fortalte os, at det kunne man over på det fjeld, man kunne gå op på toppen, og det var en dejlig tur, og man kunne også nå at se solnedgangen, hvis man kom afsted der, da vi skulle afsted. Og det gjorde vi så. Vi klatrede, og vi gled, og vi gjorde alt muligt, men vi kom op. Da vi så skulle ned igen, så havde vi nok undervurderet, hvor stejlt vi egentlig havde taget op af, og vi kunne simpelthen ikke gå. Den med, vi måtte sætte os på bagdelen og sætte hælene i, for at ikke komme til at køre for stærkt. Og så kælkede vi ellers på røven nedad. For enden af campingpladsen, der ligger en samegård. Han har nogle af sine rener i indhegning. Jeg har ladet mig fortælle, at det er dyr, der har skader, og derfor ikke kan gå med ud på fjeldet. Om vinteren går rensdyrene ikke så langt op på fjeldet, og de kommer oftere ned i byerne, fordi de går og skraber efter lav mellem træerne. Så er vi retur på campingpladsen. De norske campingvogne har ikke fortelt til. De har et skur. Mange bruger det skur som køkken og stue, og så campingvognen til at sove i kun. Udenfor alle, stort set, der holder en snescooter eller flere. Nogle af dem tager dem med hjem, fordi de også har licens til at køre i Norge, men det er ikke så mange, der kan få licens til at køre i Norge. Her er rigtig stille nu, og det er der fordi, at nordmændene jo selvfølgelig er på arbejde. Men i næste uge, så er det vinterferie i Tromsø og omegn, og så har liv i alle campingvogne. Der er folk, der fiser frem og tilbage på snescooter, der lugter sådan lidt af benzin over det hele. Og så er der om aftenen bål uden for næsten alle hytterne. Europavej 8 løber lige gennem Kilpisjärvi. Uanset om du er til venstre mod Norge eller til højre ned i Finland, så er det cirka 50 km, til du kan dreje næste gang. Vi er en time længere fremme her i Finland, men nordmændene, de vil holde deres egen tid, når de er her. Da vi kommer retur fra sidste optagelse, må vi konstatere, at der ikke er noget varme i autocamperen. Vores dieselfyr er simpelthen gået i stykker. Det betyder, at vi er nødt til at vende hjem. Rejsen er slut. Det er så koldt, at vi kan ikke holde varmen uden et dieselfyr. På vej hjem forsøger vi at få hjælp i både Norge og Sverige. Desværre uden held. Ingen har tid, ingen kan reparere vores Webasto dieselfyr. Og det gør, at vores hjemrejse nu for alvor bliver nødvendigt. Det er ganske enkelt for koldt. Vi skal hjem. Så 4 hårde dage venter os. 4 dage med kørsel fra morgen til aften. Så derfor slutter vores lille eventyr også for denne gang. Tak fordi I fulgte med. Vi er kommet til Danmark og skal nu have styr på fyret og få det lavet. Det betyder dog ikke, at I ikke vil se og høre mere til os. Vi vil stadigvæk bruge kanalen til at lægge noget op omkring vores autocamper-eventyr.